står hjemme ved min hydrogarden her på 34. dagen. 34 dage med hydrogarden, og jeg kan bare kun ønske, at du er med på den gode, altså subscribe, like og share, altså del. Tak skal du have. Som sagt, 34. dagen her på Hydrogarden, og nu er de sådan blevet godt blandet her på den øverste hylde. Men prøv lige at sikke et flot, flot syn. Havde jeg lige besøg af Claus Hansen her i morges, så siger han, at dem, du går til at stå i glasene, de er jo faktisk flot som borddekoration. Det har han fuldstændig ret i. Dem her kan man jo sætte op i et glas, og så stille op på bordet, til man skal have dem at spise hver dag. Hver gang du tager sådan en her op, så lader man lige stå og hvile i et døgn, i et glas. Det vil sige, at man tager den her, hele den her, og sætter op i et glas med vand. Sådan så i morgen, så sætter den op i glaset i dag, så i morgen, der er den afrenset for gødning, og så er det fuldstændig frisk salat. Den nederste hylde ser også rigtig, rigtig fin ud. Efterhånden man får dem spist fra oven, så tager man de nederste her og flytter op, så den øverste hylde her, den hele tiden er fyldt op med salater, der er til at, lige til at spise. Update 34 dagen, Udon Thani, østlig i Thailand. Tak fordi du kigger med. Ses på næste update.